Jeg havde lavet en e-vid, den var bare ikke så vild der. Hjerte! Vi fanger Pokémon, eller Nu går vi ud og fanger nogle Pokémon og knækker nogle æg. Det er planen nu. En rigtig Pokémon Master. Kører på Fuel. Shelter. Ej, Shelter det. Meowth. Jeg kan kun bruge de der candies, den giver ekstra. What the fuck? Har du den? Nej, den har jeg sgu ikke. Yubi? What the fuck, har du den? Ja, den har jeg. Ej, lad nu være. Det er jeg, men da. Har du den der? Nej, den har jeg to. 7000 XP fik jeg lige ud. Jeg har den allerede. Det er nej, det er løgn, mand! Fucking lort, man. Okay, jeg læser et sted, hvis man kalder sin Eevee, og det er forresten, at Pokémon Go lige kommet ud i Danmark nu, men hvis man kalder Eevee nogle ting, så kan man tvinge den til at udvikle sig til det, man gerne vil have. Så nu prøver jeg at se, om jeg kan tvinge den til at udvikle sig til stød-Pokémon af versionen af den. Nu skal vi se, hvad det virker. Nu har jeg kaldt min Eevee for Sparky, og så skal vi se, om det virker, når jeg evolver den. Hvis det ikke gør, så det er lidt... Så skulle det gerne blive til støden. Det gjorde det. Det gjorde det. Det gjorde det kraftigt. Det ser sgu ud til at virke. Det gjorde det. Fuck. Så er vi på vej hjemad. Skal se, om jeg kan finde hjem herfra. Det første, vi skal, det er op til stationen. Og så skal vi tage til Helsingør, og når vi har taget det fra Helsingør, så skal vi til København. Så det er sådan, det står på. Nu lader vi se, om vi kan finde ud af det. Og jeg skal op og hente et objektiv, jeg har købt. Jeg har kigget sygt længe på, og så er det rimelig dyrt for nyt af. Men så var der sgu lige en, der smed det op på DBA, at han solgte det. Så ringer jeg lige, og så aftalte vi, at jeg lige kunne komme og se på det, om det var noget, jeg havde lyst til at købe. For jeg skal lige prøve at se, hvor stort det er, om det bliver for tungt også og sådan noget. Men det skulle gerne være nogle pænere billeder, det er lavet. Men det må vi se på. Det kan vi lige teste, når vi kommer derover. Prøv lige at finde ud af, hvordan jeg får en billet til mit tog herfra. Der er kun et klipkort eller rejsekort. Okay, her der køber man åbenbart billet inde i toget. Jeg har aldrig prøvet før. Det er det dummeste, jeg nogensinde har set. Man kan ikke betale med kort. Og så står den vel inde i toget. Det giver ingen mening jo. Så skal jeg betale med mønter og sedler, det ved man først, når man kommer herind. Dum, mand. Nu skal vi med S-toget. Kan være, jeg kan nå at købe billet nu, hvis jeg kan få lov til det. Der er rejsekort, og så gør der det alt andet. Du kan købe til rejsekort, og så er der slikautomater. Jeg kan ikke få lov til at købe en billet. De kører ved at kvartere de her S-tog, eller jo, S-togene, så jeg går altså lige over i 7-Eleven. Det vil nok købe en billet. Det er åbenbart det eneste sted, man kan købe en billet, hvis man ikke har rejsekort eller muligt. Tak fordi I gør det nemt for de steder, der ikke har rejsekort. Så når den der kommer der, når den jeg skulle have været med, så må jeg tage den anden om et kvarter. Og så gå op og købe en billet, så jeg ikke risikerer at få et eller andet bøde. Jeg ved ikke, om der er sms-billet her, men det er jeg i hvert fald ikke gjort opmærksom på. Yes. Ledsagerbil.
ikke, hvor jeg er henne. Åh, det er, fordi jeg skal tage bus. Jeg har overhovedet ikke styr på det skide. Jeg skal tage bus nu. Jo, hold lige her med, for jeg får dig. Det giver da ingen mening, jeg skal køre i. Jeg skal køre i 0 minutter med bus. Jeg tror lige, jeg slår den her adresse op på Google Maps. Nu burde vi være på rette vej. Ej, det er vi så ikke. Det er vi så ikke. Vi skal ned her. Hold kæft, mand. Vi er lige på vej ned for at hæve penge, så jeg kan lige, jeg havde ikke, kunne ikke finde nogen bank på vej herover, så. Men nu har jeg lige prøvet det lidt og sådan noget, jeg synes, det er meget bedre, fordi det tænder hurtigere, sådan selve kameraet og sådan noget, fordi den lens, der er på, nu skal til at poppe ud og sådan noget, og man kan zoome længere ind, og ja, det ser egentlig bare lidt bedre ud. Jeg ved ikke, hvor meget forskel I kommer til at se, men det kan vi prøve at teste nu, når jeg lige har købt det. Nu skal vi bare lige ned og hæve nogle moneter. Det er sygt sjovt, at man ikke kan komme på overhovedet i dag, og det er i dag, det er kommet ud til i Danmark. Så forhåbentlig så er det fordi, at de er ved at gøre serverne større og sådan noget. Man kunne ikke lige have gjort det i går, inden at de åbnede serverne. Det giver ingen mening. Man skal selvfølgelig lige tage stressteste, eller hvad man kalder det. Stressteste, jeg ved ikke, jeg kan ikke snakke. Nu skal vi lige hæve. Så er der hævet, kan man gå op her. Op her, nu der hævet penge, så skal han have dem, om der har ejer, kan jeg op til dem. Ja. Der har vi fået fat i det nye objektiv. Jeg ved ikke, hvor meget forskel I kan se, men jeg kan mærke forskel i hvert fald. Men nu skal jeg lige finde ud af, hvor fanden jeg er henne, og hvordan jeg kommer hjem. Jeg lærte forresten nogle tricks af ham Gunnar, var der nede, ham jeg hentede købte objektivet fra. Og det vil jeg prøve at bruge lige i de næste par blogs og se, om det faktisk hjælper. Eller om, altså, jeg ser, om det egentlig gør det bedre. Men ja, nu vil vi se det. Han var sgu en flink fyr, vi sad og snakkede sådan sygt længe. Sådan der. Lad os se, om vi kan lige få noget at spise, og så skal vi have en billet at komme hjem med. Det er altid at gå helt ned i den ene ende af toget, fordi menneskeraser er sygt dårlige, så de vælger altid at gå ned i den første, de kan gå ind i. Pokémon, du skal fange det der. Jeg tror muligvis, at det der trick det ikke virker i dag. Der er sygt mange mennesker med. Det overgår jeg ikke. Så kom vi i toget. Hej. Jeg vil rigtig gerne have et billede sammen med dig. Det er så ret. Nu er vi fremme i Odense. Nu skal vi bare komme helt hjem og bare slappe af. Som sagt, så har jeg ikke lige kunne se det her objektiv, hvordan, altså, det burde gerne være meget mere skarpt billede, den laver. Men ja, det skal jeg også lige selv se sådan ordentligt igennem og sådan noget. Jeg er i hvert fald rigtig glad for det, fordi at det er meget mere robust at arbejde med, og virker egentlig bare meget mere bedre i hånden og sådan noget. Så jeg er allerede godt tilfreds med det, men jeg ved ikke, hvor meget forskel I kan se. Men ja, det håber jeg da, I kan se lidt. Jeg gik seriøst lige mine egne tanker, ikke kiggede mig først, så trådte jeg i det her, og advarsel, det er mega ulækkert. Lækkert. Ikke lige at fjerne det. Jeg fandt lige ud af, at jeg havde manuel fokus på, jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har haft det. Så hvis det ikke var skarpt det andet lige før, så er det rimelig rib, når jeg står og snakker om, at det skulle være et skarpt billede, den lavede.
Er det en Pokémon? Jeg prøvede lige der lige at filme sådan nogle små dyr, der flyver, bare for at se, hvor skarpt det egentlig er. Fordi at på den her lille display på selve kameraet, der ser det sgu rimelig godt ud, det gør. Så jeg glæder mig til at se det på en ordentlig computerskærm og sådan noget. Og I må godt skrive, hvis I kan se forskel. Jeg regner ikke med, det er alle, der kan. Fordi det er ikke alle, der ligesom har den, der ser det på samme måde. Agtigt, hvis I kan forstå det. Ja, okay. Men jeg håber i hvert fald, I kan lide det nye objektiv her. Fordi jeg er i hvert fald vild med det. Men ja, nu er vi snart hjemme. Endelig bare ind og slappe af. Jeg vil bare lige sige tak, fordi I så mig i dag. Jeg vil gå i seng nu. Jeg er temmelig træt. Og jeg har bare siddet på computeren og sådan noget, bare slappet af. Så jeg vil hoppe i seng. Vi ses i morgen. Hej.